Oj, jeg ser godt ud. Du skal bag. Hej alle sammen. Okay, bare kom og sætte dig siden af mig. Det er fuck dem. Fuck, det er der. Jeg laver en video. Du skal tættere på mig. Min fat ass herovre. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til endnu en video. I dag har jeg besøg af en meget, meget... Hvad er min vejrtrækning herovre? Du ved jeg ikke. Ej, hvad hedder det? I dag har jeg besøg af en rigtig, rigtig speciel gæst. Min lillebror. Ja, jeg er David. I er fucked up, lillebror. Det er første gang, vi laver video sammen, udover den, hvor at, han besvimede min lejlighed. Så jeg tænker lige, kan gå ind og kigge først, på den. Først, jeg har to gode råd til jer folk derude, ikke? Husk, stay safe, stay home. Husk altid håndsprit. Okay, slap af. Ikke fordi de ikke allerede ved det. Nummer to, ikke? Altid stay hydrated. I dag har vi tænkt os at lave sådan en video, hvor godt vi kender hinanden. Der kommer til at være bare nogle spørgsmål, vi stiller til hinanden til at starte med. Men så kommer der også til at være noget ryg mod ryg. Og til allersidst, for at spice det lidt op, så kommer vi med noget, jeg har aldrig. Og så håber vi selvfølgelig, at vi ikke exposer os selv for meget. Men det kommer vi i hvert fald til. Så lad os bare hoppe ind i den her video. Er der noget, du vil sige? Hvis I glæder jer. Jamen det er corona time! Coronavirus! Det første vi hopper ind i, det er jo selvfølgelig de interne spørgsmål. Så lad os se, hvem der kender hinanden bedst. Første spørgsmål: hvilken ismag er min yndlings? Var det den der... Hvis min sagde det til mig, det var den der solbær eller noget? Det ved jeg ikke. Alle ved det her. Kokos? Ja! Selvfølgelig. Hvorfor tror folk jeg afgav første gang, det er på min Instagram? Fordi du har masser af mærkevarer. Ja, men når man selv arbejder for det, så skal man... Ja. Okay. Nu kommer nogle svære spørgsmål for mig. Hvad er de sidste fire tal i mit CPR-nummer? Det, du har aldrig sagt det til mig. Du skal ikke sige det her, for nej. Det er et spørgsmål. Hvornår blev jeg student? Det gjorde du i 16. Nej, men hvornår begyndte jeg i GFN? Det var 17. Så det er 17, du blev. Ja, rigtigt. 17. Shoutout til min gamle homie, GFN homies, by the way. Hvilke sport har jeg gået til? Skal jeg nævne alle? Okay, du har gået til fodbold. Ja. Du har gået til... Hvorfor er det kun fodbold, der kommer i mit hovedvalg? Jeg skal lige tænke mig om. Har du gået til basket? Ja. Hvornår gik du til basket? Da jeg var lille, gik jeg altid med farmen. Nå, ja, men det er ikke gået til basket? Jo. Nej. Og så har jeg også gået til en sport, der lavede damer, det nummer 3. Hvad hedder den skole, jeg arbejder på? Er det ikke Tjørnegård? Ja, sindssygt. Okay, sindssygt. Hvad er min yndlingsfarve? Grøn. Var det rigtigt? 4-4. Ja. Hvad er jeg allermest bange for efter bananer? Makrel. Are you serious? Myre? Nej. Det ved jeg ikke. Det er mørke. Mørke? Ja, jeg er mørkeret. No. Ja. Hvad laver jeg på en daglig dag? Sover. Og hvad ellers? Spiser. Ja. Og spiller PlayStation. Nej. Jeg laver mange andre. Nej, du gør ej. Nej, du gør aldrig. Det er jo den der valg jeg. Hvad er det sidste billede, jeg poster på Instagram? Det ved jeg sgu da ikke. Det var et eller andet billede. Er det ikke det der eller sådan noget? Nej. Det var det ikke. Det er sådan. Hvad er det sidste billede, jeg har postet på Instagram? Det er med din nye outfit. Nej, det er det ikke. Fuck. Hey, vi var små. Hvad var det mest fucked up, vi har lavet sammen? Vi oversvømmede hele vores lejlighed. Undskyld, Leila, det ved du godt allerede. Ja, ja Leila er ikke en Gears flade. Den er ikke god, den der. Det er dansk bedstemor, hun elsker Gears flade, bare så I ved det. Ja, så vi skal ikke oversvømme en lejlighed. Det vi gjorde faktisk, det var, at vi tilstoppede vores sådan, rør, og så havde jeg en idé om mig og David, vi sådan bare skulle lave en swimmingpool. Problemet er bare... på badværelset. Hjemme eller badværelset. Husk på det en dag, ikke? Hvis du bor i hus, ellers ikke. Hvad vil jeg gerne have tatoveret på mit lår? En er det ikke en giraf? Ja, rigtigt. Hvor fuck gider en giraf? Jeg har to tatoveringer, jeg gerne vil have. Godt, du vil gerne have en bror-tatovering? Ja, bro, men det er ikke det, jeg snakker om nu. Oh my god! Wow! Du vil gerne have en løve? Ja, det er en af dem. Jeg ved faktisk ikke, hvad den anden er. Det er far og mors... Initialer. Nå, sindssygt. Det vil jeg også gerne have. Men jeg vil først have min giraf. Hvilke to ting elsker jeg at blande sammen i McDonald's? Som er fucked up. Du elsker blandt fritter? Er det rigtigt? Mm-hmm. Så ved jeg det ikke. Nisje? Det er noget is. Du tager McFlurry? Ja. Ja. Og hvad putter jeg med McFlurry?
Det er pomfritter jo. Nej, jeg putter dem ned i og kværner dem af min is. Hvad er det, jeg putter ned i? Du ved ikke. Chili cheese tops. Ej, det er aldrig til at make med min bror. Jeg kan lade jer for et god mop, Kasper. Hvor kan jeg bedst lide at spise shawarma? Det er Kysham. Ja, selvfølgelig Kysham. Det er Kysham, det er rigtigt. Bedste shawarma. Hvilken præmie vandt jeg i folkeskolen, som kom bag på mig? Jeg skulle ikke årets værste sejre. Hvad? Årets bedste elev, eller så årets venligste elev, eller noget. Årets elev, ja. Hvilken skole har vi to gode på? Af, så mange fucked up minder. Vi har det til national skole. Og vi tabte 25-0 til Lundhavns skole, ikke glemmer dig. Hvad var det, var det? Fodbold derude. Okay, faktisk, det var første del af, hvor godt mig og min bror, vi kender den. Jeg er faktisk overrasket. Du kunne meget mere, end jeg havde forventet. Ja, jeg er ikke dum. Og piger derude skal like mig og følge okay, mig i Instagram. Okay, kan du slå af? Fint nok, folkens. Vi er nået til den næste leg, som var ryg mod ryg. Jeg kommer til at stille spørgsmål. Mig og David, vi har tre liv, så lad os se, hvor godt vi klarer den her. David, tag lige taktisk, okay? Vi gider ikke at dø, bare fordi din stolthed, okay? Hvis vi skal dø, så er det på grund af dig. Nej, så er det på grund af dig. Første spørgsmål. Ja. Hvem er den dårligste taber? David, hvis du ikke drikker, jeg vutter dig. Det er dig for... David, det er så bare dig, der er den dårligste taber. Hvad vinder du? Fuck hjem med dig. Nej, David, det er dig. Hver gang du ikke vinder i bedste vis, eller dig, der er en lov et eller andet, man. Fuck hjem med det der, man. Jeg kan godt... Har vi allerede mistet liv på grund af din klamme stolthed? Jeg skal ikke drikke her, hvad du kommer for din David, du er... Se, det er derfor, man aldrig nu skal drikke med David, du har fucking kastet en remote ind i et fjernsyn, altså da du var sur over dine FIFA-tider. Altså, du kan ikke sige til mig, den dårligste taber. Ja, det er dengang, jeg fatter mig. På 2 måneder eller hvad? Okay. Nej, jeg har drukket. Ja, men det er for sent nu. Nej, det er. Den er død. Nej, den er ikke død. Der er ikke noget, der er død, før jeg siger den død. Næste spørgsmål. Hvem spiser mest usundt? Det er dig faktisk, bro. Jeg spiser ikke så meget usundt. David, drik. Du ved godt, det ikke er mig. Nej, jeg prøver bare at stille mig i dårlig lys. Kan du slappe af? Hvem har sidst fået noget? Ej, hvem er det, jeg skal? Du skal klare. Du må ikke sige lyde. Har du drukket på den, fordi det skal du? Hvem er mest doven? Sindssygt, David. Vi har stadig 2 liv tilbage. Hvem bruger flest penge? Nu føler jeg, at den her bliver bare sådan dig. Hvem er mest følsom? Hvem er klogest? Jeg strikker nu. Ja, det er sjovt, hvad David, du skal ikke drikke på den. Lad være med at være fucking klar. Hvem er bedst til at lave mad? Ja, den får mig. Så bliver vi sige mig eller en mand, der kan lave mad. Hvem kommer tit med undskyldninger? Det er så meget dig, David. Plus plastik. Hvem er mest voldelig? Fuck, hvad er det, jeg tænker på? David, det er dig. Jeg er ikke lige så voldelig som dig. Hvem lyver mest? Det er dig. Hvorfor er det mig? Hvorfor mener du, at jeg lyver da ikke altid ærlig? Det er fint, jeg tager den, men jeg føler ikke, at jeg lyver overhovedet. Jeg er den mest ærlige mand, person. Altså, du lyver om, hvornår du kommer til tiden, og det gør du tit, så du lyver. Ja, du er så fucking klar. Næste spørgsmål, hvem kommer oftest for sent? Hvis du ikke drikker på den her, du kommer endda for sent til den her video. Jeg kommer 5 minutter, du kommer 10. Du kommer 13 minutter for sent. Jeg kommer op 10. Okay, så vi ringer til Jasmin. Okay, ring til Jasmin. Okay. Ring til Jasmin og spørg, hvem der kommer oftest for sent af mig og dig. Hello? Hvorfor er Jasmin altid med? Er mig og Dami har et spørgsmål til dig, ikke? Ja. Er vi enige om, at min bror... Nej, du må ikke stille det sådan der. Jo, okay. Jasmin, hvem kommer mest for sent? Min bror eller jeg? Er vi enige om, det er min bror? Jasmin, det er David. Jo. Ej, nu kan jeg faktisk være, jeg har rigtig tænkt over, at du også er kommet dårligt til at komme. Okay, så vi kalder det lige. Ja, det er nu, vi har gjort. Tak, Jas. Tak. Nu har vi mistet liv på grund af dig. Godt, men vi er nødt til det sidste spørgsmål. Hvem drikker mest? Jeg har ikke brugt i lang tid, men når jeg drikker, så... Jeg tror, du drikker mest. Ja. Shit, ven. Vi gjorde det. Jeg ved ikke, hvor meget vi snød i forhold til de her regler, som var der, fordi jeg tror ikke, vi må snakke. Ja, fuck, det her. Der, bro. Skål derude, hvis I var med. Husk, aldrig lavet ting med jeres bror. Han lavede det, fuck dig før. Okay, kan du så være, vi ikke er færdige nu? Dig. Her til sidst, så tænker jeg, at vi lige hopper ind i noget, jeg har aldrig. Og det her, hvor vi virkelig får lov til at møde og lære David at kende rigtig godt, ikke? Så skål lige om lidt. Jeg sværger, jeg føler mig only dehydrated. Jeg har fodbold i hele aften. Ja, du har. Du har noget skum i hele aften. Du kender godt til det hvide. Hvorfor kigger du på mig? Men husk, jeg tager ikke stoffer. Jeg kan kun smøger. Der er ikke nogen af os, der får stoffer. Hvad mener du? Okay.
Har du pisset? Det var så Greta, der tabte min te. Det kommer aldrig af væggen. Vi hopper ind i den næste ting, som er, at jeg har aldrig... Skal man uddybe sådan der, hvad man ja, har? Ja, man skal uddybe det. Wow. Jeg har aldrig snydt i en prøve. Shout out 10. klasses eksamen. Gang, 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 gang. Nej, jeg snyder ikke til eksamener. Men jeg har snydt til opgave i folkeskolen, du ved. Bare lige hurtigt, det der opgave... I folkeskolen kan jeg huske, at der var ja, prøve, der, med noget matematik. Ja, det der. Fuck det der. Hvem gider det der retorik noget, man? Bare gør det på opgave.com, ja. Ja, jeg har også snydt. Det var i folkeskolen, det var ikke særlig godt. Og det gør jeg lige igen. Jeg har aldrig lovet over for mine forældre om en karakter. Vej, vej. Jeg tror, I begge to mig, men prøver ikke gjort det. Jeg kan jo høre. Hvad? Helt og stadig til den dag, det var David. Nej. Jeg gider bare ikke gå i skole. Okay, næste spørgsmål, tak. Jeg det skal har være lidt sjovere, lidt mere intens. Ja, så lidt her, mere, starter... du ved, lidt mere action. Okay, vi starter i hvert fald her. Okay. Har haft en sexsygdom? Vej, vej, jo, man, det er ikke. Jeg svæver ikke, det er pine, ikke? Jeg har fremt psykosen af hende, man. Okay, og hun skrev til mig, på Tinder forleden. Og det var lige før, jeg skulle til chokere mig, hvor du fucked up, man. Jeg har aldrig haft en sexsygdom, det er kun David. Hvad var det for en gonorrhea? Den hedder Kla... Bum, ding. Ding. Yeah. Stjålet penge fra mine forældre. Har jeg, du har også stjålet penge fra mig, så lad mig komme og lave ja, de her tanker. Ja, men altså, du har selvfølgelig så... Det var lille, der ville altid sådan tage 10 kroner eller 20 kroner, tror jeg, sådan der... Så skulle jeg altid 50 eller 100 for vores far, fordi han... Han sover. Og så var der slik, så kunne man køre sådan noget blandt selv slik, var det ikke? Sådan noget 1 kroner slik. Husk, en ting, ikke? Støt jeres lokale kiosker nu. Det er meget vigtigt. Jeg elsker, du er sådan rigtig... Fordi... Fordi... Hvorfor sidder vi så tæt via corona, måske? Kan du ikke være mig? Husk at støtte jeres lokale kioskmænd og lokale butikker rundt omkring, så de kan betale husleje. Fordi da vi var små, det giver dem faktisk mænd. Vi gik altid til Ali og købte 10 stykker slik, og vi tog altid 15 stykker. Det skal du ikke vide, Ali. Godt, videre til den næste. Skidt i offentligheden. Jeg har aldrig skidt i offentligheden. Ja, har jeg. Masser af gange. Kan du se dengang, du skidt i bukserne, det har jeg også gjort? Nej, du skidt bag det der hus i fritidshjemmet. Okay, det kan jeg. Jeg husker det der. Hør, jeg husker. Jeg var ung og dum, ikke? Min tante i Bulgarien, ikke? Vi har lige Min tante i Bulgarien, hun har en rosehave, ikke? Og min mor skal så meget på toilettet, og toilettet var optaget. Og så skid han på roserne. Det var fucked up, det er, man. Skid på roserne. Det er værre end bag fritidshjem. Det er lige meget, det kan de tage væk. Men ja. På roser, det kan man ikke tage væk. Jeg ødelagde den der plantage i hvert fald, det var rigtig stændt. Det stank af, jeg ved ikke. Jeg har aldrig, nu kommer der et rigtig, rigtig godt spørgsmål, David. Er du klar? Ja. Jeg har lige været min kæreste utro. Men du skulle nå. Landet ligger sådan her, ikke? Jeg havde noget med hende der, men jeg kan ikke have noget, forstår du? Og jeg kunne ikke... Og hende der var på jeg snakker dansk, man. Hvad skal jeg bruge det, synes jeg, kun engelsk, man? Så tænkte jeg, fuck det der, så fandt jeg min, ja... En pige, som du ved... Jeg stadig tænker på... Altså, dengang, ikke? Og så skifter man lidt ud. Men... Hvad er det, du opfordrer folk til? Men husk en ting. Man skal ikke være ligesom mig. Godt. Det er nemlig amen. Men man skal stadig føle sit hjerte. Men siden den dag, efter jeg skiftede ud dengang, så har jeg ikke været nogen utro. Jeg har aldrig kysset mit eget spejlbillede. Det har jeg sgu ikke. Måske når jeg var stiv eller det har jeg. Og skrev teksten, jeg kysser sgu ikke mit eget spejlbillede. Det gør jeg. Jeg kigger mig selv ofte i spejlet og tænker, hvem er den der frække fyr inde i spejlet? Og det var mig. Så ja, det er super, ikke? Ja, det må man sgu sige. Jeg har aldrig løbet nøgen rundt. Det har jeg. Jeg har sgu da løbet nøgen efter jeg knippede en pige. Altså udenfor i offentligheden? Altså jeg har knippet en pige i offentligheden. Så har jeg også været nøgen. Hvad er det for en pige, du kommer med? Men så har jeg også slippet, så har jeg også næsten været nøgen, forstår du? Okay, fint. Ja, det er også rigtigt. Jamen, den får du. Ja, jeg løb nøgen rundt i USA, efter jeg var på noget, jeg ikke skulle have været på. Så ja. Det. Og det er ikke stoffer. Det er alkohol. Husk det. Husk ikke for meget, hvad hedder det nu? Ikke for meget raki eller for meget vodka. Det er jeg for Jeg er lige blevet afsløret under sex. Nu skal I høre, ikke? Jeg skrev med sådan en her pige, ikke? Og du ved, første gang vi mødte os hos noget. Hende, hun var totalt tør, ikke? Hun gad ikke have sex. Ej, der er sjovt, men du er verdens sødeste pige. Så en dag, så kommer jeg så... Mens jeg, du ved, hygger mig, så kommer min far og åbner, så var der bare din over, så... Jeg har aldrig googlet mig selv. Det har jeg. Jeg har googlet mig selv, fordi jeg skulle finde nogle billeder, forstår du? Okay. Jeg har googlet mig selv flere gange. Og jeg har også googlet mig selv, fordi jeg vil ikke have folk skal finde mit nummer på grænsen. Hvorfor? Fordi, bro, jeg skal være anonymous. Jeg har aldrig gået kold før 12.
Der er masser af gange. Det har jeg faktisk ikke. Har du ikke det? Nej, du er også rigtig god til det der. Jeg er den rigtig hjernesvage drikker. Nej, det er fordi hver gang jeg skal ud og drikke, så spiser jeg altid meget før, forstår du? Ja, det er det, jeg altid glemmer at gøre. Jeg spiser meget. Jeg har altid, når jeg er ude og drikke, det første I skal gøre, step 1, I skal spise meget. Step 2, start stille og roligt og bygge op. Okay. Step 3, det er, at når I er oppe på toppen, ikke, så er det rent vodka, man. Og ikke det der billige lort, kun Smirnoff op efter, man. Og nummer 4, når I gerne vil snart på vej hjem, og I skal med en pige, og hvis I skal have den op, du ved ikke. Ej, slap af, men hvis I på vej hjem, en rigtig vigtig ting, en time før I kommer hjem, så begynder stille og roligt at drikke vand. Og så når I kommer ud, finder et sted at spise og drikke mere vand, så har du det godt dagen efter. Og tage 2 Panodil og så klarer det. Der fik I lige David take på, hvordan man klarer sig igennem en hel aften, ja? Jeg har lige sat ild til min brud. For helvede, nej, man. Jeg er bare for mit rådhandspring. Jeg har lige slået nogen i ansigtet. Jeg gav min bror bevidstløs en gang. Ja, det var... Hvornår var det? Var det nytårsaften? Ja. Jeg fik det sidste slag, David lige ansigtet. Min far kom ind, og jeg lå på gulvet og var bevidstløs. Men David havde givet mig et slag til nytårsaften. Hej, skat! Hej, skat. Vi laver YouTube-video. Nå, okay. Det her, det var for den her video. Og hvis I gerne vil have, at jeg skal komme med igen og være fucked up, så bare like, subscribe og del. På Instagram! Okay, godt nok. Kan I have det godt. Vi ses næste uge, hva'? Inshallah!